Yes, så bevis formen for B, så starter med at skrive grundformen. Og så for at bevise formen for B, så kan jeg lave y op til y1. Og så gør det, så skal jeg også lave ax om til ax1 b. Og det skal jeg også gøre for en afholdet y. ax b. Og da jeg gerne vil eksekvere b, så gør jeg det ved at få ax tage på ud. Og der er et usynligt plus foran ax. Så kan du tage ud ved at sige minus ax 2. Sådan så det kommer til at være b minus 2 minus ax 2. Og det er egentlig facit.